Venusenergien deles i 2 kategorier, hvor tyren symboliserer det jordnære, og vægten det mere luftige. Man opdager omgivelserne. Man kan blive helt fascineret af tingene omkring sig. Formen og farven. Hvad kan jeg lide? Hvad kan jeg ikke lide? Venus er tiltrækning og harmoni. Smukke tanker mellem mennesker. Venus er at eje skønheden.